Jeg bliver kontaktet af Anne Hansen den 22. marts 2021 omkring klokken 1. Jamen, altså, jeg står i gang med at lægge tøj sammen, og jeg kender ikke Anne Hansen og har heller aldrig set eller hørt om hende før. Anne Hansen kontaktede mig første gang 19. februar 2021. Jeg sidder herude i stuen og hører en dinglyd. Jeg tænker først, hvem fanden er det, der kontakter mig? Hvem vil mig noget? Altså, det er ikke lige normalt, at fremmede skriver i hvert fald. Jeg bliver kontaktet ved, at hun skrev på mit opslag i job i Nordjylland, hvor jeg havde søgt arbejde. Søger du stadig arbejde? Og hvad slags søger du efter? Anden gang, jeg så bliver kontaktet, det er den 6. maj 2019, hvor hun så skriver, har lige ansøgt dig på Instagram, vil høre, om du kunne være frisk i et modeljob. Jeg er på udkig efter en masse forskellige modeller. Du kan lige prøve at ansøge mig herinde, så kan du se flere af mine billeder. Så mine tanker var jo bare, at jamen, det var fedt, at hun ligesom kunne bruge mig, og samtidig med, at jeg var jo stadig lidt stor i det, så jeg kunne også vise det der body positive for andre piger på min alder, at det kan faktisk godt lade sig gøre, at folk gerne vil have en, som man er lidt stor. Efter jeg er blevet mor, har fået nogle strækmærker, og man har fået den her mormave og sådan, så kan jeg da godt mærke, at det var måske meget godt, at jeg lige fik taget nogle billeder og lærte at elske min krop, som den så ud nu. Der var en, der skrev til mig og ja, gav udtryk for, at jeg måske kunne blive model. Det boostede jo selvfølgelig noget selvtillid, og så oven i, at jeg også lige havde tabt mig en masse, så et eller andet sted følte jeg, at det bekræftede mig i, at hey, jeg kan rent faktisk godt, og jeg ser godt ud. Jeg er slet ikke så grim, som jeg altid selv har gået og troet, jeg var. Så svarer jeg, at jeg søger et job, hvor jeg kan tjene penge, da jeg bor i en lejlighed og bliver nødt til at finde noget, jeg kan leve af. Anne Hansen svarer, at det vil være lønnet. Lønnen for en time er kjole 60 kroner, bikini 85 kroner, undertøj 140 kroner, topløs 180 kroner og nude 240 kroner. Det er cirka 10 timer om ugen og fast arbejde. Jeg ender ud i at sende nogle billeder af mit ansigt til at starte med, faktisk, hvor der er rigtig mange billeder af min søn på. Hvor hun så skriver på et senere tidspunkt, om jeg ikke har lyst til at så sende nogle billeder sådan af min krop. Og så skriver hun så, kan du prøve at arbejde mere med berøring? Altså de første billeder, jeg sender til Anne Hansen, det var i undertøj og nude billeder.